Cystoskopi er en kikkertundersøgelse af de nedre urinveje, det vil sige urinrør og blære. Undersøgelsen foretages som en del af udredningen for blod i urinen. Det kan være både synligt blod i urinen eller blod, man bare har målt sig til. Det kan også være på grund af uforklarlige urinvejssymptomer, vandladningsgener, kronisk eller tilbagevendende blærebetændelse, mistanke om polypper eller svulster i blæren, eller kontrol efter tidligere indgreb i blæren. Det vil typisk være, hvis man tidligere har fået fjernet polypper, og man så ved efterfølgende kontroller skal se, om de kommer igen. Man skal medbringe en urinprøve, eller kunne lave en urinprøve, når man kommer, ellers kræver det ingen forberedelser. Man indleder ved at sprøjte lidt lokalbedøvende gelé ind i urinrøret, som vil virke inden for et minut. Undersøgelsen foretages med en tynd bevægelig kikkert, som føres ind igennem urinrøret. Samtidig sprøjtes lidt saltvand ind i blæren for at fylde den op. Man kan så helt detaljeret se indersiden af urinrøret og blæren. Undersøgelsen tager ikke mere end et minut, og man har altså så resultatet lige umiddelbart efter. Efter undersøgelsen skal man drikke mere, end man plejer, for at forebygge blærebetændelse. Der vil altid være lidt svie ved de første vandladninger efter, og urinen kan indimellem være let roséfarvet. Undersøgelsen er kun ganske let ubehagelig, og de fleste synes, at det er betydeligt nemmere, end de havde regnet med.